Hej Kenny. Hej. Du har jo lavet en skelsættende forskning om tiltrækning. Kan du forklare lidt om det? Det kan jeg i hvert fald. Nu skal du høre her. Det første, der sker i fysisk og psykisk tiltrækning, det er imellem to mennesker. Og det, der simpelthen sker, det er, at de to mennesker, de bliver tiltrukket af hinanden. Det kender du måske godt jo. Det ved jeg ikke. Det skal være svært at sige noget for mig. Men Så det du egentlig siger, at det kommer ud af din mund, ikke? Ja. Det er jo der er to former for tiltrækning. Der er jo fysisk og psykisk tiltrækning. Er det det, du siger til mig? det er netop det, jeg siger. Okay. Og nu skal du høre her. Den første, som er nemlig fysisk tiltrækning, Ja. det sker simpelthen mellem to mennesker, hvor at, kemiske stoffer op i hjernen, som for eksempel dopamin, noradrenalin og testosteroner, de bliver frigivet. Okay, så ikke noget med kokain? Nej, ikke så meget det. Det Okay. går an på situationen, vil jeg jo sige. Men det kan jeg nok også godt spille ind. Det tror jeg. Og de kemiske stoffer, de går simpelthen op i din hjerne. Og så er det sådan nogle stoffer, hvor de kan fremme din opmærksomhed i forhold til andre mennesker. Og så kan de simpelthen øge lysten til et andet menneske. Så nu kan jeg jo godt lige føle, at der er lidt dopamin på vej i min hjerne nu, Kenny. Ja. Ja, du forestiller bare. Ja, okay. Og de her stoffer, de øger simpelthen vores paringslyst og vores dyriske oldtidige paringslyst.